124 i afgørende. Modsat når man spiller suveræn 40. Ja. Start med at synes stor fed tryk 20 der. Så tænker man, så sætter bare en til. Så tjekker han dobbelt 2. Hvad laver han? Så er det jo ligesom noget værd. Jo. Altså, han satte den første. Det var simpelthen bare lige ramt den næste. Ja, men så er det jo sådan set fornuftigt nok. Så var det ikke dobbelt 2 eller noget. Men det var 1'eren, der var overhovedet. Ja. Og så alligevel, så må man regne med at få en pil på en du. Ja. Så er det jo bare med at få en. Altså, det er at få en på en yderring end på midten. Ja, det er rigtigt.
sige reglerne. Stævnearrangør som stævner. Kom hen og siger, Ja, men det er ikke til. De skiver her er lort. Jeg har sat den lige lidt i, uden i nærheden af stålfortæller. Ja. Det er ikke fordi, de kommer skævt ind i skab. Så det er den der Eclipse Pro 2. Den er ikke så god. Den er hård af helvede til. Hvad? Ja. Det sidder næsten løs. Ja. Det er sådan lidt irriterende, ikke? Jo. Jeg synes, det er fair nok i forvejen. Ikke?
You're on the board, right? Yeah. Jo, jo. 180, 180. I'm going to take 180, 180, and you score 0. All the time. Man does. Six more for both.
14.
back. It's my turn to throw. Yeah, that's it.
Det vil jeg sige.
27 left. Det er lortepil på gulvet. Hold nu op. Var den der?
60p. Game 3. Jeg gider ikke. Jeg gider ikke. Først. This one.
39.
3.